Hvor er det ikke lige henne? Jo, der er... Der. Pivs lige der. Ja. Ja, jeg ser ham. Prøv at skyde ham. Jeg ramte ham to gange. Jeg ramte ham ikke åbenbart. Healing out, man. Død til shotbolt. Jeg er inde, Jesper. Er død. On sparks. Dolch. Han var oppe på trappen nu. De kan sgu også scanne dig på den vinkel. Jesus Christ. Nakkede ham op på taget. Kan du dække? Jeg er så tæt på bleed out. Der er en mere, og han bliver restet nu på taget. Jeg healer. Jeg har ingen HP. Nul. Jesper! Jeg nakkede ham på taget. Armored. Jeg har nakket to på taget. Mødt. Ja. Jeg kommer. Jeg skal prøve at se, om jeg kan fucking... Der er en mere på taget. Jeg kan se ham. Jeg kan ikke se ham fra min vinkel. Åh. Oh. Indenfor. Ja, jeg kan se ham indenfor. Indenfor. Han åbner og lukker den bæreste klapper. Og bounty er taget indenfor. Jeg dør. Nope. Åh, der ligger en bounty her. Jeg er ramt. Jeg blev gået, Mads. Måske? Nej. Jeg kan godt se dem op på taget. Lige på den anden side. Jeg dør. Den bitch der, oh my god. Sådan, ja. Prøv at tage af.
der brænder. Han er alene, han har made det fang mig. Skud for to. Du kan kravle op der. Jeg tror, han vil indenfor, og så ovenpå og res hans mate. Ja. Jeg kan skyde dig nu. Det er galt. Pas på bounce. Nå nej, den ene bounce er død i hvert fald. Alle døde. Ja. Yes. Derovre. Du kan blive på af her. Der ovenpå. Rest mig. Hvorfor ikke op ad dig? Igennem vinduet. Jeg var lige så sikker på, at jeg lige skulle til hænge. Det var en mærkelig vinde. Men den sidder derude-agtigt. Jeg tror, hun dækker det lige stadig. Hvor hun kan det? Løber om at tage min spørgsmål igen. Hvor? Det er væsentligt.